Hej, det er Nick igen, og nu skal jeg lære, hvordan man laver board slice på et fingerskateboard. Og det er igen Technic fingerboard. I den film, jeg lavede før, der viste jeg, hvordan man lavede olierne. Og nu skal du begynde på at dreje din hånd samtidig med, at du laver olien og kommer op. Det man gør er, køre hen til den, hopper, lander op og ud. Man kan gøre dem i mange forskellige måder. Man kan gøre dem i det vi kalder FEI, hvor du kører baglæns. Og så er der normal. Og så er der frontside. Det var sådan, hvordan man lavede board slice på fingerboards. Så vil jeg lige vise, hvordan man lige laver en 50-50. Det er igen ollie. Den gang der hopper du bare lige op på, lander med tørklæde og kører ud. Og det ser sådan ud. Den kan du igen lave fake og normal. Og så kan du lave en 5-0, nose grind. Ja. Det er sådan lidt af det basis af skateboard. Altså fingerboarden selvfølgelig. Så ja, det var sådan man lærer board slice og 50-50.